Her er Thomas og Mette. De har lige købt deres drømmehus og glæder sig meget til at flytte ind, men er usikre på, hvilket realkreditlån de skal vælge. Deres bank har allerede foreslået et lån, men er det nu også det rigtige for dem? De er lidt i tvivl og spørger derfor realkreditkonsulenten til råds. Han er 100% på Thomas og Mettes side, når de skal træffe den største økonomiske beslutning i deres liv. Realkreditkonsulenten har mange års erfaring i branchen og er godkendt af Finanstilsynet. Realkreditkonsulenten tager udgangspunkt i Thomas og Mettes økonomi og hjælper dem trygt igennem hele processen fra start til slut. Han hjælper dem til at forstå alle de tekniske begreber og forklarer dem om fordele og ulemper ved forskellige typer af lån. Realkreditkonsulenten laver også en prissammenligning. Det viser sig, at nabobanken tager 10.000 kroner mindre end deres egen bank for et identisk lån. Thomas og Mette har ikke lyst til at skifte bank, da de har en god bankrådgiver. De tager derfor prissammenligningen med i banken. Da rådgiveren ikke vil miste sine gode kunder, tilbyder han dem en tilsvarende rabat på deres lån. Thomas og Mette er glade for, at de fik professionel rådgivning og sparring af realkreditkonsulenten. De sparede 10.000 kroner på deres lån, men det er faktisk ikke det vigtigste for dem. Det vigtigste er, at de nu kan sove trygt og godt i deres nye hjem, velvidende, at de har valgt det helt rigtige lån.